Okay, hej så folkens, og velkommen til. Det her, det bliver festen #4, fordi at den anden, den fik, den anden festen, den fik 2 likes, men altså, ja, og jeg kedede mig, og klokken, den er næsten 5:30. Nå, okay, lad os bare komme i gang. Måske kender I sangen, hvis I har spillet. Og det som I kan høre som det larm, det var på min Playstation. Men jeg skal nok gøre det her hurtigt. Nå, husk at like og abonnere, hvis I gerne vil se mere af det her. Så kommer den hurtigste video ud. Så ja, lad os bare komme i gang. I kender den måske. Test your mind. Test your mind. Test your mind. Test your mind. Mortal Kombat! Mortal Kombat! Kano, Liu Kang, Raiden, Johnny Cage, Scorpion, Sub-Zero, Sonya. Mortal Kombat! Finish him. Og husk at like og abonnere, hvis I gerne vil se mere, og kom med kommentarer nede i højre hjørne, hvis I gerne vil. Så kan I skrive, hvad for nogle sange, som I gerne vil høre. Så ja, jeg vil bare sige, hej folkens, og vi ses en anden gang. Hej, husk at like!